Lisa. Ja, Sebastian, mon kornfær. En dejlig udsigt over markerne i aftensolen. Aftens marker. Helt klar til at blive lystet endnu. Faktisk et grønnestøj. Her har vi Hanseskov. Udsigten over markerne den vej. Hvad sagde mukoen før? Hvad sagde mukoen? Lasse, hvad sagde mukoen før? Sagde den det? Ja, den møser bare hånden. Du kan godt give den mad. Ja, den tisser.
skal røre ved den.